Klostergade går fra i den ene ende Graven og i den anden ende Grønnegade. Det er en rigtig gammel gade. Vi kender den helt tilbage fra 1300-tallet, og den har historisk set ligget som Aarhus' forpost, kan man sige. Den yderste grænse mod nord. Her boede de fattigste, og det har egentlig altid været gadens kendetegn. Bortset fra, da vi kommer op i slutningen af 1800-tallet, så får den en opblomstring. Og man kan se, der skyder flotte, imponerende rødstens ejendomme op. Chokoladefabrikken Elvias Minde bliver etableret på det her sted i begyndelsen af 1900-tallet. Og på nogenlunde samme tid, så opføres det her store center, som i dag hedder Klostergadecenteret af KFUM. Men der var nogle lommer, nogle rigtig dårlige gamle ejendomme, som ikke havde fået del i fremskridtet. I 1944 drog Boligkommissionen rundt i Aarhus med et kamera for at filmdokumentere de ejendomme, som efter kommissionens opfattelse var så dårlige, at de skulle rives ned. Det lykkedes faktisk Boligkommissionen at komme igen med et forslag om, at de ejendomme, der lå her i Klostergade, de skulle rives ned. Og det er så årsagen til, at vi rent faktisk ikke kan se dem længere. Men heldigvis har vi en sidste mulighed. Vi kan nemlig se filmoptagelsen fra 1944.